Godt, Silas. Godt, Silas. Kom så, Jorden. Godt spiller, David. Der er lige sin mand, Adam. Så tager det bare igennem. Du har også mand bag dig, David. Valdemar, prøv at søge bolden lidt, Valdemar. Kom ryk! Godt, Daniel. Bliv ved. Kom så, Jorden. Kom nu ind i ham. Ja, kom igen. Patrick. Spil manden op på den anden side. Yes, spil manden op. Her står Kom så. Ja, hjælp Alfred. Godt. Sådan der. Det er sådan der. Ej, det er synd. Sådan der. Kom så, drenge. Kom så. Kom så, Daniel. Godt. Hov, nu glemte jeg lige at filme. Bare spil den. Du har masser af muligheder. Ja, den er ude herovre. Men der er ikke nogen, der markerer. Nå, okay. Du dobler som linjevogter. Godt det der, Alfred. Kom igen, Mads. Kom igen, Jorden. Ej, det er jo lige meget. Det er svært, du kommer ind om lidt. Godt, Mads. Så Alfred. Godt. Sådan der. Super. Sådan, Jorden. Ej, Ej, det det er er synd. synd, Valdemar. Kom igen, Valdemar. Det var super. Kom nu, drenge. Der er masser af tid. I sagtens nå det. Godt, Daniel. Ja, ej, det er flot. Kom så, Silas. Kom igen, Silas. Ja, tak. Godt spillet, drenge. Kom som angriber. Du er venstre midtbane nu. Ned hjemme sammen. Ned hjemme sammen. Mads, hold fast i ham. Mads, hold fast i ham der. Det er synd, Valdemar. Godt, Jorden. Godt, Mads. Hvem dækker dernede bagved? Ja, de snakker om de der medaljer. De snakker om medaljer. Sådan der. Ej! Dommer. Ej, det må være et om. Halløj, du. Altså, det vil ikke være rigtigt, at han holdt sig fisset ned og score, vel? Nej. Altså, helt ærligt. Det var jo faktisk, den var jo lige til Daniel, ikke? Jo. Godt, Alfred. Godt kommet ud. Det må man sige. Nej, men når man står i vejen, så kan man jo ikke bare... Så må man sige undskyld og prøve igen. Kom så, Alfred. Det har du trænet som målmandstræning til hudløshed. Ja, du har nemlig. Kom. Kom igen. Ja, rolig. Du går langt frem, Elias. Manden står du nødt skud til ham. Yes, fint. Alfred, se Mads. Du har også en mand bag dig, David. Godt, det er flot, Daniel. Nej, men så lød han bare spillet køre jo. Ikke? Ja, så fik de jo en målchance. Det er da ikke fair. Når han står i vejen for bolden, så må han da sige, så er der omspark. Det er ikke i orden. Godt, Alfred. Så hvor langt frem igen, Elias. Sådan. Godt. Kom igen, Det er Daniel. ellers flot, Prøv at få spillet bolden op, drenge. Rigtig flot. Tre, 4 minutter eller sådan noget. Der er masser af tid. Sagtens nå det. Pas på, han ikke løber fra dig, Silas. Ja. Skal du bevæge sig, Elias? Adam Nord? Ja, det er da ikke noget at stå og sige, at jeg har tabt jo. De vil score. Godt, Silas. Vi skal bare komme i gang. Hold lidt køre, Mads. Super spil. Så fremad, Jorden. Nej. Daniel. Det er synd. Godt, Daniel. Kom nu til ham. Godt, Sådan. Daniel.
Flot, Alfred. Dæk op, Jordan. Godt, mand, Valdemar. Stå fast. Godt, Valdemar. Kom så, Valdemar. Du er alene. Kom. Aflever nu. Nå. Kom igen. Det er vores. Ja, det ved jeg godt. Nu, Silas. Nu til ham. Han er altså ude der. Nå. Den var så ude. Nå. Godt, Alfred. Godt, Alfred. Fandme godt spillet. Taget. Silas, kom med fremad. Silas. Yes, Det er kom, dig, kom, Silas, kom, mod kom. målet. Godt, Silas. Bevægelse, Patrick Adam over. Kom bare. Godt, Mads. Mads. Skal den bare ind over der. Ej, det er synd, Valdemar. Flot mål, mand. Ej, det er synd. Det er rigtigt. Kom så, Mads. Godt, Mads. Ej. Ej, ja. Kom tilbage, Mads, der. Flot. Det er godt, Jordan. Super forsvar. Okay. Patrick. Nu på forsvar. David, kom som højre midt. Byt med Patrick. Jeg troede ikke, Mads var på vores første. Der er ikke mere pizza, du. Jeg vil sige tak for kampen. Super godt. Det var rigtig